afsløret, hvilke 3 live-deltagere, som I derhjemme har sendt direkte videre til næste uges semifinaler, og dermed altså også, hvilke 2 live-deltagere, der må på scenen igen og synge for deres overlevelse her i X-Factor. Og jeg kan altså fortælle jer, at fordelingen af jeres stemmer er så tæt, at vi har måttet være ude i en fintælling her i aften. Og jeg nævner nu i tilfældig rækkefølge navnene på de 3 live-deltagere, der er gået direkte videre til næste uges semifinal. Den første, som er direkte videre til semifinalen, er... Det er... Emilie! Og den næste, der kan kalde sig semifinalist, er... Hjælperen Iversen Banger Højmand og Barbara, der er jo altså kun en af jer, der kan gå direkte videre til semifinalen næste uge. De 2 andre skal på scenen igen og synge for deres overlevelse her i X-Factor for den eneste vedkommende. Vil det så være for sidste gang? Og den sidste, som seerne har stemt direkte videre til semifinalen i næste uge, er... Det er Jakob! Så kan de fandme lære det, røvhullerne. Og det betyder altså, at det er Iversen Banger Højmand og Barbara, der skal på scenen igen. I dommer må gerne sætte jer ned på plads. Giv dem en stor hånd! Ja, gå nu bare ud og gør dig klar. Bare Iversen Banger Højmand er på vej ud. Det er så godt. Og mens de lige gør sig klar derude, så kan vi jo lige tage en snak med dommerne her. Lina, tillykke til dig. Du er direkte videre til semifinalen med hjælperen her. Ja, det var dejligt. Hvordan føles det? Jamen, det er en stor lettelse. Jeg må indrømme, at jeg tror både hjælperne og jeg, efter den hårde kritik, der kom, havde halvt om halvt kastet håndklædet i ringen. Vi er meget, meget glade. Så det er simpelthen så dejligt. Som gengæld så ved jeg også godt, at nu kommer den store lort til at ligge på mit bord, ikke? Du tænker så langt allerede. Ja. Jeg har faktisk lige fået et brev fra en 5-årig pige, der skriver, X-Factor-dommer, I må ikke bande. Det er rigtigt. Jeg har prøvet at tage mig i det hele aften, for jeg så også godt det brev, men det er lige her, der røg der en finger af panden, som man siger. Du er lidt inde på det selv, Lina. Konkurrencen spidser til. Hvordan kan du mærke som dommer ellers, at vi er ved at nærme os finalen? Altså først og fremmest manglen på søvn. Og lidt ligesom Emilie, så vågner man op om natten, og det hjemsøger jo en døgnet rundt, og hele tiden, uanset hvor man er, så er der mennesker, der gerne vil tale med en om det, og diskutere, hvad der foregår her på scenen fredag aften. Men til gengæld synes jeg også, det er vigtigt at holde fokus på glæden ved, at det er en fantastisk opgave. Altså, det er en stor fornøjelse at arbejde med så dygtige mennesker og få de musikalske oplevelser, som vi får fredag efter fredag. Det er sådan en gave, at der er kommet så mange så dygtige mennesker.
mennesker til os. Altså jeg er virkelig beæret over, at der på 8. sæson i X-Factor kommer måske det stærkeste felt, vi nogensinde har set. Altså det er en cadeau til det tv-programmet kan, og det er en cadeau til os som dommere, og det fantastiske hold, der er med til at skabe alt det her. Det er jo de bedste hele vejen rundt. Det er det bedste band, det er de bedste koreograf, det er de bedste folk på kameraerne, de bedste producer og den bedste værtinde. Hele vejen rundt er det mega, mega fedt. Og især er deltagerne mind-blowingly fede. Det er dejligt, at vi fokuserer på det positive her. Og nu har vi altså allerede Iversen, Bang og Neumann stående klar til at synge for os igen. Så rigtig godt imod dem. Det kan det være sidste gang, de synger her i X-Factor. Princess cut from marble, smoother than the storm. And the scars that mark my body, they're silver and gold. My blood is a flood of rubies, precious stones. It keeps my veins hot. The fire's found a hole in me. I move through town, quiet like a fire. And my necklace is so broke, I tie it and untie. And more people talk to me, but nothing ever is so. People talk to me, and all the voices just burn holes. I'm done with it. This is the start of how we all is. They used to shout my name, now they whisper it. I'm singing hard, and this is the red, orange, yellow fingernails sparking from my heart. I dream more years, but they're not the sweet kind. And the shivers go down my shoulder, it bleeds up inside. And now people talk to me, I'm slipping out of reach now. People talk to me, and all the faces blur. I got my fingers laced together, and I made a little prison. And I'm locking up everyone who ever laid a finger on me. I'm done with it. This is the start of how it all is. They used to shout my name, now they whisper it. I'm speaking hard, and this is a red, orange, yellow fingernail sparking at my heart. We're at the start. The colors disappear. I never watched the stars. There's so much down here. So I just try to keep up with the red, orange, yellow fingernail sparking at my heart. Iversen, Bang og Neumann, mine damer og herrer. Kom herop til mig, alle tre. Flot klaret. Og gruppekrammer er der her. Har I tid til at tale med mig? Mathias, hvordan synes du, det gik her anden gang på scenen? Markus. Ja. Jeg synes, det var endnu mere et brav en fest. Man får lov til at slappe lidt mere af, fordi så har man lige prøvet det og så videre. Men det er bare så fedt at stå på den her scene, og man nyder det bare så meget. Og altså, vi har det så fucking sjovt sammen, når vi står der. Altså, Nå, det er godt. og også udefor, hvis folk er interesserede og så videre. Ikke? Vi har det så godt, og vi kan godt lide det her. Så Dejligt, det er op til jer derovre. Flot klaret. Husk lidt ud, ikke?
Nu har vi jo nemlig bare stående klar til at synge for os igen. Tag lige så godt imod ham. Det kan jo altså også være sidste gang, han synger for os her i X-Factor. What's it gonna be? 'Cause I can't pretend. Don't you wanna be more than friends? Hold me tight and don't let go. Don't let go. You have the right to lose control. Don't let go. I often tell myself that we could be more than just friends. I know you think that if we move too soon, it would all end. I live in misery when you're not around, and I won't be satisfied till we're taking those vows. There'll be some love making, heartbreaking, soul shaking, love making, heartbreaking, soul shaking. What's it gonna be? 'Cause I can't pretend. Don't you wanna be more than friends? Hold me tight and don't let go. Don't let go. You have the right to lose control. Don't let go. I often fantasize the stars above are what you can do. They know my heart and things to use like only lovers do. If I could wear your clothes, I'd pretend I was you and lose control. There'll be some love making, heartbreaking, soul shaking, love making, heartbreaking, soul shaking. What's it gonna be? 'Cause I can't pretend. No, don't you wanna be more than friends? Hold me tight and don't let go. Don't let go. You have the right to lose control. Don't let go. Living out my life has got me so confused. You had to make a sacrifice. Somebody gotta choose. We can make it if we try. For the sake of you and I, together we can make it right. What's it gonna be? Yeah, yeah, Tak for sangen, Bara. Så klaret. Bara, hvordan synes du, det gik her anden gang på scenen? Jamen, det var mega fedt at stå igen, altså. Ja. Men nu er jeg i hvert fald rekorden i at stå her længst, kan jeg så. Men tak i hvert fald alle sammen for det. I har alle sammen været så seje. Men nu er det jo altså afgørelsens timer, jeg vil bede dommerne om at nævne navnet på den, som de mener skal forlade X-Factor i aften. Og vi lægger ud med Thomas Blachman. Hvem mener du skal forlade X-Factor i aften? Ja, altså det bliver jo så åbenbart ikke op til mig, men altså det er en